Hej Torben. Vi har her en opgave, hvor modellen astronomiet er givet ved det her. Øh, og så hvor at f af x betegner tiden efter personens død, målt i timer, og x betegner kropstemperaturen målt i grader. Og den første opgave, hvor vi skal tegne grafen for x og bestemme tiden, der er gået efter personen er død, når kropstemperaturen er 90 grader. Først så starter vi med at bruge Enomables funktioner, with plots, for at få polynomiet defineret. Og det skriver vi sådan her: with plots kolon f af x kolon bindestreg og så vores model. Og vi trykker enter, og ja, det er en funktion. Og nu vil vi gerne have tegne vores graf, og vi er kun interesseret i at finde intervallet mellem 88 til 99, og så skriver vi plot parentes f af x, komma x, fordi det er x vi interesseret i at finde, er lige med 88 prik 99, fordi at det kun er det interval vi er interesseret i at se. Nu har vi så fået vores graf, og så bestemmer vi f til 90, fordi at det er temperaturen 90, vi skal finde ud af, hvor lang tid der er gået, før vi når op på 90. Og så skriver vi f af 90, og det får vi så til at give 7,2. Så det vil sige, at efter 7,24 timer er kropstemperaturen 90 grader. Og nu går vi videre til opgave B, som lyder på, at vi skal bestemme kropstemperaturen for en person 2 timer efter personens død. Så først bestemmer vi f af x til at være 2. Og så får vi Mabel til at solve den for os ved at skrive solve parentes f af x er lige med 2, x, fordi det er x, vi er interesseret i at finde. Også hvis vi er kun interesseret i det første tal, så det vil sige, at personens kropstemperatur efter 2 timer efter personens død er 97,3 grader. Hej Torben.